Okay, prøv at forestille dig, at jeg er en kunstner, som får lukket et museum til at låne mig lidt over 500.000 kroner i sedler, som så skal puttes i en fancy ramme og hænges op på museet. Men i stedet for at indramme alle de her penge, som vi har aftalt, så snupper jeg dem selv, sender de tomme rammer afsted til museet og kalder kunstværket Take the Money and Run. Er jeg så gal? Eller er jeg lidt genial? Det er faktisk præcis det, som ham her, Jens Hørning, har gjort. Han havde nemlig lånt 532.549 kroner fra Museet Kunsten i Aalborg. Pengene skulle bruges på et værk, som viste en indrammet årslund i kontanter for en dansker og en for en østriger. Værket skulle være en del af en udstilling på museet, og der blev en aftale om, at Hørning bagefter skulle returnere pengene. Kort før udstillingen sendte Hørning i stedet for 2 tomme rammer, og han brød også aftalen om tilbagebetaling og ja, løb med pengene. Det fik museet til at lægge sagen mod ham, og nu er dommen faldet i Københavns Byret. Hej Peter. Ja, hej Jens. Jeg har lige sat dommen til dig, og vi fik ikke medhold. Byretten synes ikke, at man bare kan snuppe pengene under dække af, det kunst. Så Jens Hørning er nu blevet dømt og skal betale pengene tilbage og også dække sagsomkostningerne. Vi ved ikke nu, om han har tænkt sig at anke dommen.